Hvis vi tager holdkammeraterne, så er det Bøjelsen, som jeg har spillet sammen med i mange år. Peter Ankersen, som jeg også har spillet sammen med i mange år. Og så er det Christian Sørensen, som jeg selvfølgelig kender fra Fyn af, og vi er vokset op sammen, har gået på skole sammen og har en fælles vennegruppe også, så godt hentet. Og så Victor Klaarsson, som minder meget om mig selv i måden at være på uden for fodbolden også, og har lidt samme interesser og samme alder. Så det er nok dem, men jeg har også et fantastisk forhold til mange af de unge, og jeg synes, de er hamrende sjove, og nogle gange vil jeg ønske, at jeg også havde deres alder, så jeg prøver også at være ung med Havkon, Elias, VK, Valde og hvad de ellers hedder. Altså, der prøver jeg også at være en del af dem så meget som muligt, fordi de er også nogle gange sjovere end de lidt ældre. Tror du, de vil sige det samme om dig? Ja, jeg tror, de synes, jeg er pisse sjov, og hvis de ikke siger det, så lyver de. Ej, det gør jeg ikke. men det er fint nok lige at prøve. Altså, jeg har dummet mig på nogle af dem der før, og nu er jeg blevet for klog. Men jeg synes jo faktisk, og det kan lyde lidt mærkeligt, men jeg synes jo faktisk, at den sidste periode, det sidste halvandet år på et eller andet niveau, på grund af, at jeg har haft en skade i senen i mit baglår, men det har været noget rod. Altså, det har været på den måde, at det var noget, hvor jeg har været 70% klar, hvis man skal sætte tal på. Det er svært. Men det har været rigtig, rigtig svært, synes jeg, at spille på det niveau, jeg gerne vil. Løbe de meter, jeg gerne vil, og komme op i den fart, som jeg et eller andet sted godt kan, men har været begrænset af. Så det har været det der med at spille, hvor jeg har følt mig meget begrænset i det, og der har været nogle ting, som jeg ikke har kunne gøre i det samme tempo, på grund af, at jeg har været begrænset. Og det har været, det synes jeg har været svært. Der har det været, og det kan lyde mærkeligt, der har det faktisk været nemmere de gange, hvor man så er blevet opereret med knæ, med fod, som jeg også har været igennem, hvor at der har man en skinne på foden eller gips på, og så healer det sådan kontinuerligt. Jeg vil sige, det er ikke sådan, jeg specifikt har én ting, og nu skal jeg rose hende, der nogle gange står i køkkenet derhjemme. Hun laver en fantastisk hjemmelavet pizza, og det bliver hun rigtig, rigtig glad for at høre, håber jeg. Billig point, du sidder og scorer. Sur bare til mig. Så slipper jeg for den opvask. Vi kommer stadig ud efter kampen og er faktisk skuffet. Altså det over ikke at få noget med, og så er det klart, så har der været et stort efterspil på det. Og når man møder Manchester United, så er der jo meget opmærksomhed på det. Så derfor blev det en speciel kamp og en flot spillet kamp af vores hold. Så der kom meget opmærksomhed på det, men jeg synes jo, at og det er sådan helt objektivt set, jeg synes, jeg spillede en fantastisk god kamp, men jeg synes, der er kamp, jeg har spillet bedre. Ja, han er jo så vild, Stenæk, fordi han laver Ortiz redning, da vi spiller i Odense, og han står, og jeg rammer den med hovedet, tro det eller ej, og det kan være, at I kan finde et klip frem og lægge over. Jeg rammer den fantastisk, og jeg hætter hårdt, og jeg tænker sådan, at jeg er allerede på vej op med armene i Odense, og det er jo en klub, som jeg har spillet i en masse år, og jeg har også spillet med Sten der, og kunne score for ham der, det havde jeg selvfølgelig håbet, men han laver en, han får den. Jeg lægger mig fladt ned, en fantastisk redning, og jeg er sikker på, at det har givet ham rigtig, rigtig meget credit på det tidspunkt i Odense, så han får den. Sten, tillykke med det altså, du har den. Den får også lige lidt at skrue. Der kan han ikke ryge over linjen. Ej, men det er spektakulært. Ja, men læg mærke til, at højre armen kommer med det samme. Han erkender, okay, den er nok på vej mål, den her redning er sindssyg. Det der,
napper han lige der. Marginal og er det. Ja, se det udtryk her. Han ved det godt. Det omklædningsrum, vi har nu, så skal vi, lidt ned i alderen. Fordi jeg synes jo, at vi har det sjovt. Bøjle og Ankersen og Sørensen, det er... De er også lidt kedelige. Det er sjovt, men de er fandme ved at blive gamle. Altså, ikke ligesom mig. Det er, de er ved at blive gamle. Og Elias er tit rigtig, rigtig sjov, uden han selv ved det. Fordi han ved ikke, hvad der foregår omkring ham. Han skal have noget hjælp en gang imellem, og det får han også. Haukan er den sjoveste at drille, fordi Haukan han har et ekstremt temperament og skal prøve at kontrollere det, men nogle gange kan han ikke kontrollere det, så ham er der rigtig meget gang i. Så jeg synes, hvis jeg nævner Haukan og Elias, de er super sjove. Tvang, hvad er tvang? Jeg føler mig ikke tvunget til noget som helst, men der er selvfølgelig nogle gange, hvor det er sjovere end andre gange. Og jeg som type er heller ikke ham, man kan sige, der jagter den del mest. Det var ikke derfor, jeg startede med at spille fodbold. Det var ikke for at blive berømt og kendt og alt, hvad der hører med til det. Det var, fordi jeg godt kunne lide at spille fodbold, og det prøver jeg et eller andet sted stadig at sige, at det er... At det er det, der betyder noget for mig. Og så er der noget andet, der følger med. Den skulle jo komme. Det er ikke engang nogen af dine holdkammerater, der har spurgt. Nej, det kunne det godt have været, for det har jeg hørt meget for. Men tak for spørgsmålet, der I måske godt lige kunne sortere i. Men lad os da tage den. Tag dem alle sammen. Ja, lad os da tage den. Altså, det skal jeg ikke. Jeg synes, det er okay, men Victor Klarsen, han er altså... Vi må have en video op af ham, fordi der sikker han spillede. Der var det altså ikke noget problem. Så altså, nu hiver jeg lige sikkert helt med i det, fordi der var det ikke noget problem. Men det var simpelthen, altså, så prøvede vi med tape, og så til sidst så tænkte jeg, nu får Victor lige den oplevelse, hvor stor en ære det er at være anfører i en Champions League-kamp på hjemmebane. Så giver jeg noget til holdet. Og det, der kom der også en masse billeder på Instagram af Victor, der bare det anførerben, så... Det handler også om at gøre folk glade en gang imellem. Ja, det er ikke så tit, han opdaterer sin profil, men lige der gik det hurtigt. Ja, det var sindssygt, mand. Der var... Vi kom jo ikke engang ned i omklædningsrummet, før han havde smidt de første billeder op. Nej, det er i hvert fald forkert. Der er ikke... Og det er det, der er så fedt med Peter, fordi at, altså, han har jo en skøn selvtillid, og den misunder jeg. Altså, jeg vil virkelig gerne have det, men... Når jeg lige tænker over det, og det her det er bundærligt, og det må I virkelig altså, tro mig alle sammen, det her er bundærligt. Jeg kan ikke nævne én ting, han er bedre til mig end. Altså jeg kan ikke nævne én ting, det er lige meget om det er tennis, paddel, gris, badminton. Altså vi kan tage hele vejen rundt. Jo, han er måske en bedre tømrer end mig. Det vil jeg give ham. Han får det. Han er en bedre tømrer end mig. Han kan mere med hænderne hjemme i huset end den får han på mig, og så stopper det til gengæld også der.